vores tur rundt herude i dag, så kommer vi lidt rundt i yderkanterne. Vi er ude i Sibirien. Her bag ved mig, der er en af vores lækre højmoser. vi kigger ud over det herude, så står der nogle ganske små træer, som er meget beskeden størrelse. De vil synligvis alle sammen være ganske gamle. Der er meget vådt derude. Der er stort set ikke nogen næring på de her højmoser. Så træerne derude, de, de bliver simpelthen ikke større i løbet af få orden så kan det være, at de går til, eller også så står de i stampe i overvis. Det er jo, vi før har forklaret om herude, så er det spagnummer. Der er herude forskellige spagnumarter, som danner de her højmoser, som man jo tidligere også har gravet tørv i herude. Men øh, det er dem, der står herude bagved herude, og i løbet af en tusind år, jamen så vil man kunne grave tørv herude igen.